Hej så, velkommen til. Mit navn er Dennis Gemmel 65, og velkommen til Would You Rather? Spillet, der stiller de her lidt awkward spørgsmål, hvor der er pest eller kolera i svaret, og så skal jeg altså finde den bedste svarmulighed for mig. Jeg tænker bare, at vi springer ud i det. Der er sgu ikke så meget det. Jeg skal lige sige, at vi starter. Hvis du vil spille spillet selv, så ligger der et link til det nede i beskrivelsen. Men nu skal vi gerne få høvet. Would you rather pull all of your toenails out or pull all of your hair out? Altså, hvis jeg skulle vælge mellem at hive alle mine fingernegle ud eller alt mit hår, så... Okay. Would you rather brutally assault a police officer or brutally assault a well-known gang member? Holy shit. Der må jeg sgu nok lige sige... Jeg tror helt sikkert, at jeg nok vil stikke en flad til en politimand i forhold til at stikke en flad til et kendt bandemedlem. Sig det bare. Jeg ved ikke, om det er logisk for jer, men jeg tænker, med politiet, der kan man få en fængselsstraf, man kan få en bøde. Jeg tænker lidt med bandemedlemmet, der er du sådan lidt mere på tynd is. Der kan ske nogle ting, som måske ikke er så heldige. Så jeg tror sgu, jeg vil tage... Okay. Ja, vi finder dig ud af mange spadse ting om mig i det her afsnit. Det gør vi da. Har du hørt det for helvede? Det giver vi nok et betjent. I stedet for et bandemedlem. Hvad sker der? Would you rather only talk in third person or never been able to call someone by name? Jeg tænker lidt, at valget mellem at kunne kun snakke i tredje person, og så kun snakke, men ikke kan huske personens navn, det er sådan noget. Jeg tænker lidt, det må være lidt douchebag-agtigt at snakke i tredje person. Undskyld mig, men DG2605, han sidder her og prøver at svare på det her spørgsmål. Og jeg tænker, jeg føler... Nej, det gør jeg ikke, fordi det er jo jeg. Han føler, at han må besvare spørgsmålet på så en leds måde, at det bliver simpelthen tredje persons, vi tager. Fordi jeg tænker lidt, det der med at huske navne... Jeg tror, det vil være sjovere. Det andet. Jeg tænker, at det kunne være nogle spøjse icebreakers til party. Ja, undskyld, men herren her er ankommet til festen. Så jeg siger, ja, det kunne være lidt fedt. Would you rather own a lightsaber or know the way of the force? Force. Jeg tror, at hvis jeg skulle vælge der. Nu er jeg jo inkarneret hardcore Star Wars motherfucking fan. Så helt klart vil jeg know the way of the force. No questions asked. Hvem fanden gider at rende rundt med et lyssværd, hvis man kan know the way of the force, mand? Er du klar over, hvad du kan bruge det til, mand? Prøv at tænke på alle de dumme bøder, der man kan få betalt. Er du sindssyg, mand? Holy shit. Hvad rig. Og en sygt bror. Would you rather punch every trick or traitor that knocks on your door at the face? Or answer the door for trick-or-treaters completely naked. Det kunne være rimelig okay, cool, et eller andet sted. Bare lige når der kommer sådan en gruppe børn derhen til hoveddøren. Trick-or-treat! Og så bare lige åben. Smørkage, smørkage, smørkage. Dumpet uddelt. Vi ses. Tak for i dag.